Jesper, det er jo en meget personlig sang. Ja. Og jeg faktisk så startede allerede på, da jeg var på kanotur. Ja, og det fik gode råd fra Nikolajs. Ups. Og jeg talte også lidt med Alex. Ups. Og jeg fik lidt input til den her sang. Så kan jeg forstå, at I skrev den op, efter du snakker med Alex. Ups. Altid. Efter Alex stjæler lidt nu. Nej, jeg har input. Input? Okay. Ja, say no more. Say no more. Say no more. Say no more. Nej, det tror han siger, det er sail no more. ikke sail no more. Tor, sail no more, ikke? Der er ikke nogen, der skal sejle. Tor, de skal ikke sejle nogen steder. I bliver her. Okay. Be at shore. Sail no more. Jesper... Sail no more. Sail no more. Sail no more. Kaptajnen er sagde. Sangen den går på Valborg. Og den har jeg så forsøgt at finde akkorderne på. Og det har været en lille smule vanskeligt. Og faktisk ville jeg også godt have haft. Er det Barré eller hvad? Bruce, ja, der er en kedelig F'er i, og den springer vi bare roligt over. Og det synger vi forbi. Ej, det er meget. Jeg tror, du skal ikke være med. Jeg vil også sige, at det vigtigste er ikke her, det er jo ikke melodien, det er jo teksten. Lige præcis. Det er vigtigt at være med. Kom nu, på et flag. Okay, nu tager vi... Vi starter med en seer. Den kan vi jo godt, jo. Hold da op. Og sangen hedder i stedet for en bold... Hvad? Jeg har et afklaret spørgsmål. Er det Dwayne Wayne? Ja. Jeg må høre det lidt, ikke? Super... Hvad hedder sådan noget? Går på melodien. Melodien? Hvad går du på? Okay. Hold ud. Det er ikke... Altså, hvis melodien... Hvis melodien... Prøv at være at finde det her, dine store og kæmpe lån. Ja, en gammel klassiker. Det går på bare, hvis du spiller på. Det, som er vigtigt, Nej. det er, at I skal synge med på Ja. Det er vi klar på. Ja. Men kan I omkvædet? Ja, det kan vi. Okay. Du. Nemlig. Nu kommer den. Ja. 1, 2, Hvad er Valborg? Alex. Men sangen hedder ikke Valborg. Nej. Den hedder Her er du den gamle. Ja. Ja, præcis. Her er du den gamle. Lige et øjeblik, jeg skifter lige akkord. Stop. Stop. Det er nok gamle venner. Samlet flok. Samlet flok. Fik I det på nok og flok? Tiden den er gået. Du den samme er. Bedste ven for hver især. Okay. Du til... Skal vi lige ned i A-mål? Det er sådan her. Det er svært, det der. Lige et øjeblik. Ja, det er der. Og så er det en par der. Ja. Du til verden kom på torvet. Fru Madsen var din moder. Det kunne føles op ad bakken. Men du kunne noget med noget. Og så nu kære Jesper Madsen. Et øjeblik. Hvad er
særlig mand. Godt i stand og god forstand. Kommer andet vers. Jeg skal lige tilbage til... Skal jeg spille til en seer? Nej, kom Ja, her. måske er det bedre, du... Hold nu kæft. Du spiller. Hold nu op. Sjælen den er gået. Tænderne på plads. Hjulpet er lidt sjov og spas. Hvad? Hvad? Mange navne. Fleste venligt ment. Åh, siger du mål, Uden Det er sjovt, der. sikkert. Kom omkvæd igen. Ja, det er med du til verden kom på torvet. Du til verden kom på torvet. Fru Madsen var din moder. Fru Madsen var din moder. Det kunne føles op ad bakke. Det kunne føles op ad bakke. Du kunne noget med noder. Men du kunne noget med noder. Når man kældes fra Madsen. Du er en særlig mand. Du er en særlig mand. Godt i stand og Godt i stand. Godt, venner. Skal man lige have en skål for Stewart? Det bliver en kanon. Det er jo Stewart, ja. godt i stand og god forstand. Så går vi til tredje vers. Kommer her. Yes, sir. Kommer vi skal lige. Jamen det var det. Vi sang den lige sådan efter. Hvad er det nu, din kanon er? Kvætter, det er... En synger noget, synger den samme bag. Ja. Kommer her. Jeg tror vi tager et kapelle den her. Ja. Nu er du rundet 40. Stadig gamle ven. Børn og kæreste. Ej, tager den forbehold den her. For det. Nej, helt forbeholdet. Ej, tredje vers har jeg lavet. Tredje vers forbeholdet. Nu er du rundet 40. Stadig gamle du. Børn og kæreste, super cool. Du fortjener medvind. Vi hjælper dig på vej. Gamle venner, du er sej. Yes, sir. Du vil kende. Jeg vil huske til at sejler. Du lange linje. Ja, vi tager omklædet. Du til Verden kom på torvet. Madsen var din moder. og det kunne Følges som en bakke. men du kunne noget med noder. Så nu, kære Jesper Madsen, du er en særlig mand. Godt i stand og god forstand. Yes. Hey, woohoo! Ja, det gør du med. Ej, for helvede. Det er lige. Det er en sang. Altså,